Statsministeren, han hed Poul Nyrup, Brian Laudrup spillede på landsholdet, da de her tre unge mænd pludselig bragede gennem lydmuren. I allerførste forsøg udsendte Dizzy Miss Lizzy nemlig en af de bedst sælgende danske rockplader nogensinde, og det var i 1994. Og nu, to årtier senere, er de så klar med den svære træer og med et venskab, der virker igen. Mød Dizzy Miss Lizzy på landevejen igen. Det er over 20 år siden, de sidst har udgivet et album, men i dag sker det. For i dag udkommer albumet Forward in Reverse. Helt præcis hvorfor, lidt svært at forklare, men vi har jo altså af en eller anden grund genopdaget hinanden og det her fællesskab, både personligt og musikalsk. De gik fra hinanden efter enorm succes. Over 250.000 solgte album. De ville ikke samme vej, blev enige, og det endte med et brud tilbage i 1998. I gamle dage, der var det jo lysten, der drev værket, og så var det den manglende lyst, der ligesom slog det ihjel. For Dizzy Miss Lizzy startede det hele i 1988, hvor bandet blev dannet af de tre gode venner. Men der skulle gå noget tid, før gennembruddet kom. Så er der musik. Nu står på scenen klar Dizzy Miss Lizzy. Det var i 1994, hvor de vandt DM i rock. Og der er sket meget siden. Ja, jeg kørte lastbil. 13 år. Jeg har arbejdet i postvæsenet i 15 år. Det var kun Tim Christensen, der fortsatte med at spille musik og endte med en solokarriere. Men nu er de så her. Ankommet til Tinghallen i Viborg, over 20 år efter, at de som unge mænd slog tonerne an for datidens unge. Nu kan de som mænd over de 40 stå og kigge ud over scenekanten på publikum igen. Det er jo meget bredt publikum, aldersmæssigt. Det var det egentlig også i gamle dage, men nu er vi jo blevet ældre, og så er der også fans, der er meget yngre, end vi var. Fans, som ikke var født, altså da vi var fremme første gang. Og det er ikke svært at mærke, at der er lagt over til temperamentet, og at der bliver sat streg under glæden. Jeg oplever tingene mere. I gamle dage var man meget sådan flyvsk og skulle bare spille, og helst havde det overstået. I dag der elsker jeg bare at sidde heroppe og sådan nyde også publikum. Vi lever, når vi er på scenen, ikke? Så det er skønt.